Det er simpelthen herinde, din plade er indspillet. Det er her grundsporene er indspillet. Med band? Med band, ja. Jeg elsker den måde, man spiller, når man spiller sammen. Jeg ved godt, at jeg har lagt en masse overdubs på bagefter, og nogle af mine ting fra grundsporene har jeg slettet, og så har jeg spillet noget ovenpå. Men jeg har stadigvæk spillet med et band, hvor jeg ikke har bedt dem om at lave noget om bagefter. Det vil sige, at jeg skulle flette mig ind og de der ting. Så man tager nogle valg fra starten af. Hvad er den væsentligste forskel på den her plade og så din gamle plade? Den væsentligste forskel er, jeg vil sige, temaerne. Den første plade den var sgu noget ked af det. Og den her, den er langt hen ad vejen egentlig rigtig, rigtig glad. Som jeg også er i mit liv. Jeg tror, jeg skriver, som jeg er, og jeg er en meget lykkelig mand. Og det kan man høre på den plade her. Hvordan bliver din næste plade så? Jamen, jeg bliver jo ved med at sige, når jeg bliver spurgt, at jeg håber, den bliver mindre personlig. Der vil altid blive puttet en masse personlighed ind i historierne, men jeg prøver på at måske også at få skrevet nogle andre folks gode historier. Altså, i stedet for at det altid skal være min egen historie. Men nu er vi fremme ved studiet her, ved mit lille studie. I'm grateful for it all she got from you. Those things I'll never replace, so beautiful and true. Findes der en rigtig guitarforstærker på den her plade? Der findes ikke andet. Jeg har også jeg har masser af de digitale dæmser og sådan nogle ting, men jeg er jo en sokker for en gammel rørforstærker. Den forstærker, der nok er allermest på pladen, det er en gammel, eller sådan en matchless DC30, eller D30 C, tror jeg, det er en top, men den legendariske matchless, og det er nok den, jeg spiller allermest på pladen. Så der er rørforstærker for hele, altså alt er rørforstærkere. Men har valg af instrumenter og forstærkere og alt det der nu skal til for at lave musik, også indflydelse på den måde, du skriver sange på? Ja, det har det. Det har det. Fordi jeg har valgt en stil også på, hvordan jeg gerne vil lyde. Og man kan sige, den slags musik, jeg gerne vil, det må godt lyde lidt gammelt og lidt skræmmende. Jeg leder ikke sådan efter perfektion, når jeg indspiller. Jeg leder mere efter personlighed og hjerte, ikke også? Jeg synes, jeg har gjort noget for, at det stadig har noget af den vildskab, som det ville have, hvis jeg skulle spille det live. Sådan en solo som i Lucky Guy, der spiller Mads først en solo, og så spiller jeg en solo bagefter. Og det var sådan noget med at smide pligtøjet væk og tog en guitar, der var lidt ekstra hissig, og sådan, fordi jeg skulle finde en følelse ind i mig selv. Men du er jo ikke rigtig fra Esbjerg, er du? Nej, jeg er jo ikke fra Esbjerg. Jeg er heller ikke fra Fanø af, men jeg er flyttet derover. Jeg er vokset op langt ude på landet, og nu er jeg flyttet til Fanø, efter at have boet i Esbjerg i nogle år. De der sange på din plade, hvad handler de om? Udover at du har sagt, de var personlige. Ja, og positive den her gang. Forholdsvis. De fleste af dem. Jamen, jeg har en gennemgribende kærlighedshistorie på den plade. Som handler om Anne-Mette, som også er grunden til, at jeg bor på Fanø nu. Kan man høre dem i radioen? Det kan man. De er blevet spillet en del på P5 nu her, flere af numrene. Der er et nummer, der hedder Lucky Guy, som er blevet spillet rigtig fint. Så er der et nummer, der hedder Sunglasses, der er blevet spillet rigtig fint. Det er også det gode for mig ved den her udgivelse, at det er som om, jeg har fået prikket et lille bitte hul, som ikke var der før. Jeg tror, jeg havde 2 afspilninger i alt i radioen nærmest på den første plade. Og nu er det som om, at nu er der kommet et lille bitte hul igennem til dem, så nu skal der også bare smides. Er det ikke sådan, det er? Det håber jeg.